Hej, jeg hedder Dennis, og jeg har fået en idé. Der er 6 kæder af 5 meter der. Og det er jo sådan, at det vil være juletid, og der er selvfølgelig mange, der sætter lys ud på tagene og i busken og alle mulige andre steder. Det meste af det julelys derude, det er selvfølgelig noget, som man kan se, når man går rundt uden for husene og så kigger og tænker, nej, det er så fint. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave noget julelys, som man faktisk ikke kan se nede fra gaden, men som man måske kan se på en anden måde. Det krævede lidt forarbejde, sådan lige at finde ud af, hvordan skal vi i grunden gøre det. Vi bor ret tæt på en lufthavn, og vi har fladt tag på vores hus. Og så tænkte jeg, at vi kunne skrive noget på taget, så man kunne se op fra et fly. Men det kræver, at jeg ligesom regner ud, jamen, hvor stort skal noget egentlig være, for man kan se det fra et fly. Jeg har taget fat i min gode ven Jeppe. Han har fundet ud af for mig, at flyene formentlig flyver i sådan 650-750 meters højde hen over vores hus, når de er her. Og opgaven var jo så at finde ud af, jamen, hvor store skal bogstaver så egentlig være, før at man kan læse det. Og hvis jeg forstod det rigtigt, så handler det simpelthen om den vinkel, som det jeg skal se, det har ind på mit øje. Så hvis jeg skal se et bogstav, som er så stort her, når det er så tæt på mit øje, så er det en ret stor vinkel, hvis man kan forestille sig, at der er her. Men kommer bogstavet længere væk, så bliver vinklen også mindre ind på mit øje. Det er nogle meget små vinkler, man arbejder med, når det handler om vores syn, så derfor så regner man det, der hedder bueminutter. Den der linje på øjenlægens synstavle, som vi helst kan kunne se, det svarer altså til en vinkel på 5 bueminutter eller en 12. af en grad ind på øjet. Så hvis bare det jeg skal se på er en 12. af en grad i forhold til mit øje, jamen så skulle jeg faktisk kunne se det. Så det princip har jeg bare forstørret temmelig meget. Jeg er endt med at lave nogle bogstaver, man gerne skulle kunne se fra 1,2 kilometers højde. Nu er jeg faktisk ved at være færdig med det. Man kan se det herovre. Der er resultatet. Nu mangler jeg så bare én ting, og det er at finde koordinat. Godt. Der var det. Så det er det koordinat, uden regndråber, man skal ind og have fat i. Jeg vil gerne ud og se, hvordan det egentlig så ud, når man kigger på det her opfra. Så jeg prøvede at flyve op med min lille drone uden for byen, der hvor man ikke flyve med ind i byen, og prøve at se, om jeg egentlig overhovedet kunne se vores tag. Og som du kunne se her, det kunne jeg altså ikke. Så i stedet for, så satte jeg mit kamera op på min trappestige, og så trappestigen op på taget, og så kan man altså her se sådan nogenlunde, hvordan det ser ud. Det her, det er til jer i Aalborg Lufthavn. Hvis I kommer forbi koordinatet, jeg har skrevet hernede, det er Visse By, så kan I jo prøve jeres passagerer om at kigge ned og se, om de kan få øje på noget. Det håber jeg, I kan.